Hej Astrid. Hvad gør, at nogle data kan bruges, og andre ikke kan? Hvis vi nu tager udgangspunkt i næsehøjde, så kunne der for eksempel være rigtig mange fejlkilder i den statistik. For eksempel, hvad mener man egentlig med næsehøjde? Hvor starter næsen, hvor slutter næsen? Er det bredden? Er den med? Eller længden? Hvor stor er din næsebor? Det ved jeg ikke. Men det kunne, det kunne være et eksempel på en statistik, der ikke kunne være så god at bruge. Men videre til ugrupperet data. Ugrupperet data, det er selvfølgelig data, man ikke grupperer i små grupper. Det er bare en lang observation med mange observationer, kan man sige. Så først så har vi skrevet vores observationer ind. Så har vi fundet middelvægten, det vil sige det allermidterste af det folk vejer i hvad er det for en klasse? Det første P, tror jeg. Ja, det er det. Og så her har vi frekvens over vægten, hvor at man kan se, hvor mange procent hver udgør. Alt i alt, her der er det 6,25%, og hernede der er det 1,25. Og hvis vi så går videre, så har vi lavet et pindediagram her i Maple, som man bare gør ved at skrive plot pindediagram, og så har vi kaldt vores første observation her for vægt. Og det har vi egentlig også gjort med middelvægt og frekvensen. Og det gør man så bare ved at have gymparken installeret i Maple. Og i sådan en pindediagram, der kan man se, hvor mange procent en bestemt vægt udgør. Så for eksempel 60%, så kan du godt se, det er cirka, ja, det er 6,25. Og det kan man se ved det hele. Og her har vi så et boxplot over vægten i første P. Og i et boxplot så kan man se kvartiler og medianen. Og selvfølgelig også mindste vægt og højeste vægt her. Og det nedre kvartil, det er lidt under 60, står der. Det er 59 faktisk. Og medianen, det er 65, kan du se her. Og det øvre kvartil, det er 77,25. Det er bare en måde at dele observationer op på smart måde. Og det gør man bare ved at skrive boxplot, så vægt. Det hedder vores observation. Og så havde vi lige tænkt os at sammenligne to boxplot for første R og første P. Her har vi så observationerne for første R. Okay. Og der har vi igen skrevet middelvægten og frekvensen på de forskellige observationer. Og ja, vi kan se, okay. Det her, det er den øverste her, det er. Kan du godt lade være, fucking. Nå, der er lige noget larm herinde. Undskyld, Astrid. Men det her, det er vægten over første R. Den øverste her, og det her, det er vægten over første P. Det er irriterende. Første R, kan man se, har generelt en højere vægt, da vi garanteret har nogle lidt større elever. Med undtagelse af Mads Lundberg. Og vi har en højere mindste vægt, og vi har en højere. Vi har faktisk ikke en højere højeste vægt. Vi har en mindre højeste vægt, men vi har højere kvartiler. Og man kan se, at vi har højere nedre kvartil, vi har højere øvre kvartil. Så i gennemsnit så vejer vi mere end første P. Det er sådan en smart måde, man kan se det på. Og det gør vi så bare ved at skrive boxplot og så begge observationer.
Og hvad er det her så egentlig? Ja, det er egentlig bare en forklaring på, hvad for kvartilerne er. Det er ikke noget. Det er lige meget afsted. Og her der skal jeg snakke lidt om grupperet data. Fordi Mads han gider ikke snakke. Så det er mig der snakker. Og her har vi så bare kaldt det for observation. Vores lange observation her. Skrev det hele ind, det er også vægten det her. Over både første P og første R. Sat sammen. Her har vi mindste observation og største observation eller max. Og det kan man se ved at gøre sådan her i Maple. Den store forskel på grupperet og ugrupperet data, det er egentlig bare, at man opdeler sine observationer i mindre grupper. Her har vi så valgt at opdele med 5 dele, man kan se her. Og man gør egentlig bare sådan her, så siger man, at vi har valgt at kalde den for gruppering 1. Og så skriver man i Maple grupperet data og observation 1, fordi at det har vi valgt at kalde den, eller vi kan bare kalde den for observation hedder det. Og så kan man vælge sådan her, hvor du vil have dine observationer fra. Vi har så bare valgt at tage det fra det mindste værdi til højeste værdi. Og dele den op i 5 observationer. Og så kan man se, hvor mange der er fra 47,5 til 57,2. Der er 4. Og 57,2 til 66,9. Der er 9 og så videre. Det er bare en nemmere måde at dele op på med Maple. Og så har vi lavet en frekvenstabel, hvor du kan se imellem observationerne frekvensen, hvilket er hvad for eksempel 47,5 til 57,2 udgør af procent i hele observationen. Så det udgør 0,1 ja 0,14%. Jeg vil sige, det er lidt svært at se faktisk. Men jeg forstår i hvert fald en kumuleret frekvens herovre. Der kan man se, at det er egentlig bare en måde at sætte det hele sammen, mens det kommer ned på 1. Okay, nu kan jeg godt se det. Så det udgør 14%. Det udgør 9%, 7%, 5% og 10% igen der. Eller hvad? Nej, det er hyppigheden. Okay. Her har vi hyppigheden. De her tal, det er hyppigheden. Det er meget svært at se. Undskyld altid. Her har vi så frekvensen af en eller anden grund. De her 5 numre. Her har vi 14%, 32%, 25%, 17,9% og 10,7%. Og den kumulerede frekvens, det er egentlig bare at sætte dem sammen fra den første observation. Så siger man 14,3% ligesom her. Og så pludselig med det sammen med 32,1, så får du 46,4 og så videre. Indtil du får 1, som udgør 100%. Så har vi lavet et histogram også her i Maple, og det går en blot histogram gruppering 1. Og du skal have lavet en gruppering, for at kunne gøre det. Og så kan vi se vores 5 grupperinger her, hvor mange procent det udgør, cirka. Du kan se middelværdien, og du kan se spredningen på det. Og så bare en anden måde at sætte det op på. Og så har vi lavet en sumkurve, hvor at du ligesom i histogrammet kan se, hvor mange procent for de forskellige vægte i klasserne, vores observationer udgør. Ja, så for eksempel, hvor mange vejer 60 kilo, det gør cirka, ja, står faktisk der, 60,4 udgør, hvad det cirka 22-23%.
Og det er egentlig bare kvartilerne. Første kvartil det er 60,4, og medianen det er 68,3, og øvre kvartil det er 78,5. Og så skulle vi besvare, hvor mange procent der var over under et eller andet. Og det ved jeg ikke lige, hvordan vi gør. Så det var det, Astrid. Over and out.